og her starter min Korea-log så. Hvis jeg ser sådan en lille smule træt og lidt sådan konfus ud, så er det fordi jeg holdt mig vågen til klokken 4 i går nat. Holdt mig vågen. Jeg var i hvert fald oppe til klokken 4 for at vende mig en lille smule til den nye tidszone. Og så gik jeg i seng, og så havde jeg sat et ur til klokken 8, som jeg åbenbart er sovet igennem. Jeg vågnede der klokken 7:15 eller sådan noget, og så er jeg faldet i søvn igen. På en eller anden måde er det lykkedes mig at slukke min alarm. Det bliver spændende. Jeg er super excited. Det bliver mega nice. Jeg er næsten ligesom et nyt menneske igen. Det hjælper lige at få noget morgenmad, og så naturligvis få så sin morgenkaffe. Så forhåbentlig kan jeg stadigvæk sove, når jeg sidder i flyet. Ja, det her er også en god lufthavn, jeg aldrig har set før. Og indtil videre er der ikke så mange mennesker, der skal til Dubai. Det kommer jo nok. Der er lidt tid på den. Men der er virkelig nice her. Noget mere luksus, end når man flyver til England. Prøv lige at tjekke det her fly. Jeg skulle komme ombord på flyet. Lidt andet end jeg er vant til. This is so extra. Det er for sindssygt det. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Det var så ikke gået op for mig, at der var mad med. Men det er der. Ja, når man ferie, så skal man jo også fylde toilettet. Jeg er lidt træt. Bare en lille smule træt. Så er vi officielt ankommet til Dubai. Klokken er 1 om natten lokaltid. Og min krop kan slet ikke finde ud af, om den skal være træt, eller om den skal være frisk, eller hvad fanden den skal. Så det er egentlig funky det her med at komme til et land, der lige pludselig er så varmt, når man bare er vant til, at Danmark er det der sygt kolde land, og bare har været det længe. Jeg havde helt glemt det, fordi det er så længe siden, jeg har været ude at rejse i et varmt land. Det er sådan en ret funky følelse at være så langt væk hjemmefra, og så være i sådan en lufthavn som Dubai, og et land som Dubai, der var så meget anderledes end Danmark. Det er sådan meget lille dansk-agtigt at sige, men det var det længste, jeg nogensinde har været væk hjemmefra allerede nu. Og turen er kun halvt slut. Det er først nu, jeg skal til at tage flyet til Korea. Måske en lille smule aggressivt, bare sådan at sige til folk, at de kan komme ind og få deres fix. Det kan godt være, at det ligner medicin en lille smule. Ja, det smager faktisk også en lille smule medicin. Jeg elsker sådan, hvor ekstra alting bare er i Dubai. Er lige det koreanske, eller det kinesiske, eller det japanske hjørne, eller et eller andet der. Der er noget urban street food. Der sker virkelig, virkelig mange ting, også på trods af, at jeg kun lige sådan er kommet ind på den anden side af security. Og selvfølgelig, så bliver chokoladen båret af kameler. Man får det helt som om, man er nede i Aladdin eller sådan noget her, ikke? Med alle de her souvenirs. Det er jo nok ikke nogen overraskelse, men jeg går lige og leder efter noget at spise. Det skal være, men det skal være et eller andet. Ja, så var det jo lige, at det gik op for mig. Jeg har faktisk stadig madpakket ud. Jeg har stadig frikadeller, jeg har kiks. Jeg er virkelig heller ikke sådan rigtig sulten. Jeg er bare prøver at overstimulere. Det regner i hvert fald med, at det er den rigtige idé. Det skulle gerne være B13. Altså nogen vil mene, at den her gate hedder B13. Jeg er lidt spændt på, hvordan frikadeller de har det, efter de har fløjet hele vejen fra Danmark til Dubai. Perfekt. Mad og mad, ikke? Så er vi simpelthen på vej til Korea. Og så ramte vi simpelthen Korea. Klokken er sådan omkring klokken 5 nu. Jeg elsker den her lufthavn allerede. Det er super effektivt. Noget er kommet igennem Q-code i forhold til, at man skal være vaccineret og ikke have nogle symptomer. Det var bare at scanne en kode, kigge på et kamera og igennem 3 sekunder. Og nu videre til Customs, og så skal jeg finde et SIM-kort og et travel card, og så skal jeg finde hoteller. Nu kan jeg godt begynde at mærke, at jeg har sovet i... ikke sovet i, wow, du kan se, hvor godt det går. Nu kan jeg godt begynde at mærke, at jeg har rejst i omkring 17 timer. Kun sovet måske 2 timer, 3 timer undervejs. Så nu glæder jeg mig bare til at komme til hotellet. Nu skal jeg ned og finde et eksprestog til Seoul Station.
simpelthen så sindssygt klar til at udforske det her. Så lidt større sted, end man lige sådan troede til at starte med, ikke? Det ligner bare sådan en lille station, det kan man så ikke sige, det er. Det pludselig åbner den så op, jeg kom lige op ad nogle rulletrapper, og så er det bare et kæmpe sted. Ja, det der, man prøver at bestille på McDonald's eller noget andet, ikke? Så har de for eksempel lige sådan en lille shrimp snack wrap, og du kan få bulgogi burger, som så vidt jeg kan forstå så fiery meat. Det lyder farligt, men jeg tænker, vi skal prøve. Så er vi her på lidt tjek det her. Det med færdselsregler, det gælder åbenbart ikke i Korea. Man dader bare ud foran, og så håber på det bedste. Så skal man lige vende sig til som dansker. Ja, så er jeg ankommet til hotellet, og det er jo ikke så stort. Men til gengæld så er sengen virkelig dejligt stor. Så er der et lille fjernsyn. Der er et lille bord her. Og hvis man skal sidde og arbejde, der er rigtig luksus. Der er faktisk også en lille skammel. Så er der simpelthen ikke et øje tørt. Og så herude er der et faktisk, i forhold til selve hotelværelsets størrelse, så et rimelig godt og stort badeværelse. Kigger ud, man tænker, wow, der er jo faktisk et ret stort vindue og sådan noget. Lad os lige trække for og se, hvor god vores udsigt er. Og så bliver man mødt af det her. Til gengæld, og det her det er det vigtige. Der ligger en 7-Eleven lige der. Okay, så en stor del af det der med at være ude at rejse, det er jo at sample den lokale cuisine. Og når man er sådan lidt træt og ikke rigtig kan overskue noget, så er der jo ikke noget bedre end den gode gamle McDonald's. De laver ret forskellige ting afhængig af hvor i verden man er henne. Jeg kan stadigvæk huske, at jeg var helt fascineret over, at man i Spanien kunne få McBeer, altså man kunne få øl på McDonald's og ris med sådan noget kylling og sådan noget oveni. Så jeg har naturligvis ikke gået efter nogle standardburger på McDonald's. Jeg har jo gået efter noget, der er lidt krydret. Så jeg har fået, den første her er en bulgogi burger, og bulgogi er åbenbart fiery meat. Så hvis jeg får enormt meget mylderbase, så ved jeg jo så hvorfor. Så fordi at Korea jo er sindssygt kendt for deres kylling, så skulle jeg da selvfølgelig også have en McChicken mozzarella, det er klart. Man ved bare, at ens McDonald's burger er stærk, når man er nødt til at smide pap rundt om, for at den kan stå op. Det er lige præcis den rigtige formel til en god burger, det her. Godmorgen fra Seoul. Jeg har faktisk sovet overraskende godt. Jeg har lige spist lidt slik og spist en kiks, og så har jeg da i hvert fald fået lidt mad i kroppen, og nu lige om lidt skal jeg i 7-Eleven og se, om jeg kan finde noget dansk vand, som det jo nok ikke hedder her, noget sparkling water. Måske bare lige lidt mad, så jeg får noget rigtig mad, inden jeg tager ud og se, om jeg kan finde et eller andet sted og spise noget morgenmad. Igen, at rejse handler om at spise, ikke? Vores første haul her, hvor jeg lige har fået lidt iskaffe at starte med, og så selvfølgelig, fordi ost er altid godt, så jeg har fået sådan nogle fresh pan cheese boller, så jeg er ligesom også sulten. Og så kan man simpelthen få færdiglavet toast med peanut butter, ikke? Tror jeg det er. Det hedder i hvert fald peanut fun. Det lyder som om det er noget med peanut i. Ja, det bliver sjovt. Jeg har det ret vildt over internethastigheden på det her random, meget lille hotel, der bare ligger helt op på omkring 71-72 megabit, og den kravler stadigvæk. Så starter udforskningen simpelthen officielt. Det er jo totalt forårsagtigt vejr i Korea lige nu. Det er 18 grader, så man kan gå rundt i t-shirt uden problemer. Det er fantastisk. Det har jeg sagt mange gange. Og nu skal jeg ned og se Lotte Mart, som er et kæmpestort indkøbscenter, der ligger på Seoul Station. Så jeg kan finde en masse spændende ting. Intet mindre end Lotte Mart. Og Lotte, hun fylder åbenbart rigtig meget i Sydkorea. Jeg har stadig ikke fundet ud af, hvem det er, men forhåbentlig så vil den her tur ende med, at vi har et rigtig godt overblik over, hvem den mytiske Lotte er. Men nu skal vi i hvert fald ind og shoppe lidt. Det er et pænt stort sted, og alting er bare rent og spidse. Jeg kan godt se, at de gør rigtig meget ud af, at tingene bare skal være i orden hele tiden. Dagetall for den nette sum af 115 kroner. Det er altså okay. Så er der lige pitstop her foran Seoul Station. Vi sidder på trappen og hygger en lille smule. Vi får en lille smule at spise. Det er en god gammel sandwich klap sammen fra Lotte Mart. Man skal have lov for, at de i hvert fald ikke sparer på ægget. De er ret glade for æg og for skinke. Der var ret meget sushi derinde, der hed skinke. Så er vi en route til en electronics store i Yongsan Electronics. Helt specifikt i Yongsan er området, jeg bor i lige nu. De er inddelt i districts i Seoul. Det hedder Yongsan-gu. Vi rapporterer videre senere. Kontrasten her er sådan ret vildt. Lige kommet ud fra stationen. Man kan se det ret tydeligt her, ikke? De har kæmpe store bygninger, højmoderne i baggrunden, og så noget, der bare er sådan et halvgammelt og snusket her ved resten af stedet. Jeg er lige gået forbi en masse steder dernede, hvor det bare er sådan nogle bitte små butikker, der ligger på ræd og række. Der er virkelig meget kontrast. Hvis du har en butik på højre side af den her mur, så skal det være slidt. På
på den anden side skal det være hypermoderne. Altså Hotel EQ. Siger det bare. Der lugter til gengæld pænt meget kloak, mere eller mindre alle steder. Det er godt tyde på, at deres kloaksystem ikke er så godt. Eller i hvert fald, at de ikke får lukket af. De mangler en vandlås, med andre ord. Okay, så det her område er så helt sikkert bare elektronikområdet. Jeg nærmer mig meget den der Electronics Store nu. Men altså, det her er bare sådan, selve gaden ser ud. De sælger bare alt muligt. Men okay, det var måske ikke så mange gadgets, som jeg havde regnet med. Det er meget store ting. Det er støvsuger, det er blæser. Det er så sådan også airfryer og sådan lidt ret. Det bliver en lille smule svært at smage hjem til Danmark. Det kan godt være, at jeg skal se, om jeg kan finde en gadget store i stedet for. Så står jeg her og venter på bussen, som skal tage mig til Ueda Park, som gerne skulle have en masse dejlige sakura-træer. Det første sakura-træ, det sprang faktisk ud i går eller i forgårs, eller ja, den 1. april. Det er alligevel lige øjeblikket, 4 dage siden. Så det er faktisk ret heldigt. Jeg burde lige nå at se nogle rigtig flotte træer så i den. En tur i Ueda Park, hvor vi forhåbentlig kan se nogle kirsebærtræer. Det ser allerede sådan lidt ud, når man bare sådan kigger rundt. Der er i hvert fald noget af det, der er i fuld flor. Meget lækkert. Bare at sidde sådan her og nyde parken. Indtil videre kun et sakura-træ, der skal ikke lade sig sprunget ud, men udover det, så kontrasterne er bare kæmpe store. Jeg har snakket om før, men nu tog jeg også lige billedet af det, ikke? Pænt, nice lille sakura-træ, I kan se. Og så kigger man lige sådan lidt opad, og så er der bare de her enorme bygninger igen. Og nogle af dem er også bare i gang med at springe ud, kan man se her, ikke? Nogle gange går det bare lige lidt tid, jo. Det er ret hyggeligt, for det er åbenbart sådan et sted, hvor også mange koreanere bare kommer, som I kan se her bag ved mig, og bare sidder og holder piknik. Det er sådan, jeg er ret overrasket over, hvor få turister har jeg. Altså jeg vil skyde på, at det er sådan 5 ud af 100, jeg ser, der er turister, som ikke er asiater. Men det er ret fedt, det føles ikke sådan, ligesom det tit gør, når man er i andre lande, især i de store byer. Det her, det er ret fedt, ikke? Så har de sådan en lille herb garden, som så leder over til et bord. Rigtig mange stole, og så er hele konceptet her Eat Together. Og ja, nu har jeg også ikke rigtig nogen at sidde og spise med. Jeg må nøjes med lige at sidde og spise en lille snack for mig selv ved Eat Together. Ja, dagens pre-lunch i dag, fordi det er pre-lunch, det er fordi det her det kommer til at erstatte min frokost. Det er så sådan en flot lille ostebolle her, som jeg købte i 7-Eleven, der lå lige ved siden af hotellet. Og så at de her æblesnacks er sindssygt gode. Det er jo bare tørret æble. Det er super simpelt, men de er sådan dejligt chewy og smager, ja, sjovt nok enormt meget af æble, så det er bare sådan en rigtig dejlig, sund snack, i stedet for at tykke et eller andet, der er helt vildt meget sukker i. Og så det her med at sidde ved Eat Together-bordet her, hvor der også er sådan noget butterfly garden og sådan noget, alt muligt forskelligt. Det er meget hyggeligt. Det havde været lidt hyggeligere, hvis man havde haft nogen at sidde og spise med, ikke også? Men sådan er det. Sådan er det både at rejse alene, og man nogle gange nøjes med sit eget selskab. Supermarkedet, bare fordi jeg har lidt vand og få noget hand sanitizer. Jeg kunne ikke lige finde det til at starte med. Så starter de med at slå den her vand ind, som jeg så købte, og så fik de slået den ind til 10 gange så meget, som den skulle. Så jeg var ved at gå ud, og så kom de efter mig og sagde, nej, undskyld. Og så måtte de så lige slå alting ind igen. Og så fik vi det så til at virke, og så fik jeg så spurgt dem, men havde I så hand sanitizer? Og de snakker jo ikke engelsk, så det var sådan noget med at pege på deres hand sanitizer. Så kom den med en kæmpe stor en, så sagde jeg, så kan jeg få den en lille smule mindre? Så sagde jeg selvfølgelig ikke på dansk vel, men jeg viste sådan en mindre tegn. Og så skulle jeg skrive under på de der bonger, fordi de havde givet dem penge tilbage. Og så tror jeg, på grund af al forvirringen, så skulle jeg så åbenbart have den her kuglepen med. Så den fik jeg simpelthen som en lille gave til Hyundai Department Store. Og det er så bare en slags magasin. Smuk markedsføring. Okay, så hen i Hyundai Center fandt jeg lige sådan et kæmpe stort food market, der bare sælger alt muligt. Men jeg er ikke super sulten, så jeg vil ikke sådan bruge en hel masse penge på noget endnu, så nu prøvede jeg simpelthen alligevel at købe lidt sushi. Vi kan se, hvordan det er. Om det er noget, de kan i Korea. Det kan de så godt finde ud af, jeg kan afsløre. Det smager epic. Nice sted lige at sidde og hænge ud her ved Centerdom Station. Shit's about to get real. Jeg bare hele tiden støder ind i noget nyt, der er spændende. Jeg skal i Technomart, men først har jeg fundet noget, der hedder E-Mart, som jeg ikke ved, hvad er, men der har jeg Lego i hvert fald på trappen. Så det må være et godt tegn. Vi går ud og kigger. Det var så endnu et kæmpe stort supermarked. Så tager jeg lige Technomart i stedet for. Okay, så navnet Technomart snyder en lille smule, fordi det er faktisk igen mere sådan noget magasin-agtigt. De sælger bare alting. Til gengæld er der virkelig mange etager, så det kan godt være, at der er noget et sted, hvor jeg kan finde nogle gadgets. Det kunne jeg så op på anden etage, hvor der simpelthen både er electronics, games, betting og Hamburg. Får lige en gang massage her. Det her, det var så
20 minutters total god massage for 10 kroner. Det er ikke helt det samme som at få massage af Camilla for eksempel, men det var faktisk stadigvæk virkelig godt. Der er så meget elektronik her. Det er for sindssygt. Smoking areas. Det er ret smart, ikke? Fordi så lugter der ikke så meget røg alle mulige andre steder, men så kan man stadig få lov til at stå lige der omkring og ryge, uden det generer alle mulige andre. Foregår en fest bagved mig. Jeg ved ikke rigtig, hvad de laver. Det synes som om de bare sidder og spiser. De så bare lige fået bestilt en masse McDonald's, eller hvad der svarer til McDonald's. Det lignede mere sådan noget stegt kød af alt muligt forskellige art. Det var en voldsomt nice første walkabout rundt omkring i Sydkorea, så nu er det altså bare om at få taget skoene af. Og så har de allerede så for, der er hyggeklipklapper. Det skal man jo have. En stor del af det. Lige fundet en dejlig lille sodavand med granatæble. Ja, jeg er glad. Hold da kæft, hvor er det et fedt land. Det viser sig så, at den her, det er faktisk alkohol. Det er Breezers-agtigt. Den siger, at der er 7% alkohol i. Det smager overhovedet ikke af alkohol. Det er sygt farligt. Men så får jeg da en sjov aften om ikke andet. Sodavandsalkohol og koreansk tv. Det er drømmen. Lad os bare sige, det er en slags Breezers. Det smager næsten ligesom sådan noget Breezer noget. Men faktisk bedre og lidt mindre alkohol. Jeg kan slet ikke smage der alkohol i. Det er farligt. Han har det for vildt, ham her. Det er åbenbart et program, hvor de sender en anden stakkels koreaner ud på en semi-øde ø. Så er det alt sammen bare baseret på Castaway. Så vi har altså engang bibimbap. Og bibimbap betyder virkelig bare mixed rice. Fortsætter lige festen med en gang makgeolli her. Som er sådan noget risvin med brus i, og jeg var lige ved at få det væltet ud over det hele, fordi der er en hat, der jeg synes var med at skulle ryste, fordi det hele lå i bunden. Og sjovt nok, så er der jo brus i, og så begynder det at vælte over det hele, så heldigvis var hende en søde dame, som serverede for mig. Hun var sådan, pas på. Og så fik hun den åbnet, uden det væltede over det hele. Så er der altså bare mad, inklusive land og alting. Det her, ikke? Det er epic. Altså både makgeolli smager sådan dejligt sødt i det, det er virkelig nice. Så kom hun rundt og viste mig, at jeg skulle putte det der oveni. Putte hun ned i, og så rørte den helt vildt meget rundt. Så det er selvfølgelig det men ikke skal mixes. Og så tror jeg, hun troede, at jeg er rimelig hjælpeløs med sådan nogle spisepinde, fordi hun tilbød mig en gaffel. Jeg kan godt finde ud af at spise en pinde. Så jeg ved godt, at jeg ligner en total dum med europæer på alle mulige andre måder. Men lige det kan jeg godt finde ud af. Det her ikke. Det er en super farlig substans. Der er 760 ml i sådan en flaske, og det er 6% alkohol, og det smager ikke af alkohol. Det smager totalt sødt. Jeg skal virkelig tage mig sammen, for at jeg kan få drukket resten, for jeg er faktisk decideret fuld lige nu. I en kombination af makgeolli og granatæble. Saftevand troede det var, som viste sig at være granatæble alkohol. Men totally worth it. Jeg kan normalt ikke i tanksalat, men det her, det er godt. Og det er fordi, de blander det med nogle mandler, og der er en lille smule sukker i, tror jeg, og så er der nogle græskerner og sådan noget. Det smager virkelig godt. For Silvan da. Det var god mad. Jeg er så også decideret fuld nu. Det var ikke lige meningen. Det er meget godt, at jeg bare skal hjem på hotelværelset nu. Fik jeg altså lige kigget på regningen. Og det kan godt se voldsomt ud, ikke, når der sådan står, at det koster 15.000. Men jeg har lige regnet ud, at jeg har spist for 78 kroner. 78 kroner, og det er så inklusiv lidt for meget alkohol, det er inklusiv suppe som forret, det er inklusiv sides til den der bibimbap, og det er selvfølgelig også inklusiv vand, fordi det får man bare med, det betaler man ikke for. Det er en udmærket pris, det må jeg altså sige. Nu tjekker jeg ud for i dag. Jeg er sådan lidt en kombination af at være rigtig træt, både i hovedet, i benene, og så er jeg også en lille smule fuld. Så vi snakkes ved senere.